Restauranter, som har inspireret mange almindelige danskere til at kaste sig over fantastisk madlavning. Og flere lokale madvarer har kun gjort det sjovere. Men gemmer der sig nogle talenter derude, der er så dygtige, at de faktisk tør lade sig bedømme af to af Danmarks store mesterkokke, Thorsten Schmidt. Jeg har faktisk lyst til at skifte mere. Og Rasmus Kofoed. Ser flot ud. 6 madglade par fra hver sit hjørne af Danmark stiller op til den store prøve. Det er region mod region og par mod par. Og det sidste hold, vi sender i finalen, er... Hvem af dem er Danmarks bedste amatørkokke? Bedste amatørkokke starter i Skagen. Her skal de 6 madglade par møde hinanden for første gang, når vennerne Thomas og Michael byder velkommen med deres nordjyske menu. Hej. Velkommen til. Det bliver en lang og travl dag for de 2 skavboere. For inden gæsterne kommer til middag, skal de ordne alle indkøb og klare al forberedelse af maden til aftens menu. Der er mange ting, vi lige mangler lige nu. Hold kæft. For til sidst at servere deres 3 retter til de øvrige par og konkurrencens 2 dommere. Jeg holder meget fisk til hovedret. Når middagen er sat til livs, vil gæsterne bedømme og belønne vindernes indsats. Hovedret var god, ja. Forret var for lille. Bold for lille. Men ved deres nordjyske menu imponerer gæsterne. Flot præsenteret. Dejligt, der er en rød tråd. Lækker ret. Og kan de 2 venner i sidste ende vinde titlen som Danmarks bedste amatørkokke. Konkurrencen ligger ude på toppen af Danmark, nemlig i Skagen, hvor de 2 venner, Thomas og Michael, er klar til at tage kampen op. Jeg hedder Thomas og er brandmand. Jeg hedder Michael. Jeg er selvstændig inden for sports- og erhvervsbeklædning. Vi er begge 2 passionerede i forhold til madlavning, og i forhold til konkurrencen, så vil vi give den det vildeste skud. Thomas er gift med min kusine, og hende og jeg har altid været tæt. Så da Thomas kom ind i Louises liv, så var han tvunget til at have mig med som følgeskab. Ja. Vores fælles passion for et godt måltid og for råvarer, det er helt klart gjort. Vi har et tættere venskab. Mødes vi uden mad? Det gør vi ikke. Jeg kan ikke huske det. Nej. Thomas, er du til Drakman eller til Nordlys? Ja, det drak man jo. Den oplevelse med at stå i køen med de gode råvarer og efterfølgende smagen. Du så godt. Når den er varmt. Tak for i dag. Det var hyggeligt at lege med dig. Gør det en helt høj, at man svæver på en sky. Det er sgu da nu ramme meget godt. Første punkt i dagsprogrammet er indkøb, og de 2 venner har kun formiddagen til at købe alle de nordjyske specialiteter, der skal bruges til aftens menu. Jeg glæder mig simpelthen til at komme i gang. Jeg kan godt mærke spændende, hvis det begynder at give lidt ind. Får I kysse mere? Ja. Thomas menu består Hvad skal du have, så? Skal den den der? Skal den være der? Så den der til morgen, ikke? Sådan er det, smukke. Der er skalddyr, der er strandurter, og det giver jo rigtig god mening, da vi er på spidsen. Første stop er ved rejebådene, hvor de skal købe 1 til forretten. Hvornår har I kogt dem? Vi kom herfra I morges? Ja. Og I koger dem her ombord? Ja. Jeg har jo tilsat salt. Det er fedt. Skagen er et gastronomisk unikum af sin størrelse, som vi glæder os til at vise frem for de udbudsgæster, som kommer, og også kokkene. Vi ses. Bare tanken om de 2 herrer, der kommer, Thorsten Schmidt og Rasmus Kofoed, der kommer på besøg, det kan man godt blive lidt starstruck over. Ja. Jeg hedder Rasmus Kofoed, jeg er medejer af Geranium, som har 2 eksperter, og jeg har vundet på Kystår VM for kokke i 2011. Jeg lever som kok, jeg arbejder ikke som kok. Det er stort set hele mit liv, og har været det i rigtig mange år. This oyster shell here, it's way too big. Yes. I mean, I don't need to tell you because you can see it yourself. Der er ikke nogen facitliste for at skabe det perfekte måltid, men man kommer uendelig langt med passion og fantastiske råvarer. Thorsten Schmidt udgør den anden halvdel af dommerparret. Han ejer restaurant Manning og Schmidt og har
samtidig overtaget rollen som køkkenchef på det berømte Ruthhotel i Skagen. Min mission som kok er at skabe et mindeværdigt øjeblik. Og nogen spørger mig også, om det her det er kunst. Men jeg synes egentlig, det er sådan kunsten at bevæge et andet menneske uden at røre det. Godt, den må køre. Det jeg vil være opmærksom på ved menuerne, det er deres fysiske formåen. Altså kan de stege, kan de smage til, og deres mentale formåen. Altså hvad vil de med den her menu? Har de brugt lokale råvarer? Er der en rød tråd i det her? Og hvis de to ting går op i en enhed, så har man perfekt ret. På havnen i Skagen er Michael og Thomas nået til fiskehandleren, hvor de blandt andet skal købe jomfruhummer til forretten. De kan vist ikke blive mere frisk til. Sindssygt lækkert. Det er at bo i Skagen og vide, at man har frisk fangst hver dag af perfekt fisk, perfekt skaldyr. Det gør det til et mekka for gode råvarer. Den båd her, den kom ind med dem for 9 i formiddags. Det kan ikke blive bedre. Forretten består af flere små anretninger med dybhavsrejer på strandhus, jomfrusild og silderov på surdejskruton og jomfruhummer tatar i malkrystade. Jeg er spændt på, at der er mange elementer til 12 kuverter, og det er mange smage og dufte og sanser. Udfordringen, det bliver selvfølgelig at få dem til at give et udtryk, der ligesom går den samme vej, og ikke noget, der stikker i hver sin retning. Sådan der. Så nogle pikler. Som filet. Ja, tak. Nogle flotte stykker. Ja, det er der også noget, vi skal kredse for her. Ja. Vi får fine gæster. Hovedretten består af ristet pikvar med bisk, spiskålstårn med skagenskinke og sommergrønt. Så nogle halve fileter i den her størrelse, eller skal de være kvar? Helt klart, det er nummer 1. Ja. Pikvar er en fantastisk fisk. Det er jo kongen over fiskene. Den kan smage fantastisk, hvis den er tilberedt rigtigt. Tak for. Hej. Det var flot af mig. Ja, sindssygt flot. Det bliver en super fed dag. Store oplevelser, gode råvarer, gæster, huset for gæster. Det bliver vildt. Og hvem er så de 10 gæster? Nå, Rikke, det blev rigtig hyggeligt, jeg tror du godt? Jo da. Fra Sønderjylland kommer de 2 veninder, Rikke og Nelly. Den allerstørste oplevelse i den her konkurrence bliver at smage på Danmark. Til at repræsentere hovedstaden har vi ægteparret Theis og Julia. Vi glæder os rigtig meget til at møde ligesindede mennesker, som er vild med mad. Fra Nordsjælland kommer kollegaerne Morten og Lasse. Jeg er meget spændt på at se, hvad de har at byde på. Veninderne Ruth og Anna fra Samsø. Det er også en gave at få lov at komme rundt til 5 forskellige hjem, man ikke kender, og så få lov at få en stjerne med der. Og fra Vestjylland, kæresteparret Line og Alexander. Det bliver rigtig spændende at komme rundt i hele Danmark og se, hvad de forskellige steder har at byde på af lækre råvarer. Tilbage i Skagen er sidste stop på indkøbsturen hos den legendariske slagter Munk, hvor de skal købe bacon og skagenskinke. Hvor længe lager du? Det tager 14 måneder at lave et skinke. 14 måneder? Ja. Faktisk de sidste 3 dage rundt på sæt, så bliver det røget ind i min gamle strygeovn, og så tænder vi op her. Og det tager 24 timer at brænde rundt. Og det gør vi så 3 gange. Så verdens bedste. Ja, vi er optaget. Jeg kan optage den gratis en 10 minutters stykke. Og det er fint. Og så ligger vi det bare. Det bliver også lidt lettere, altså end det gør. Det ser det godt. Det er rimelig godt. Men det ved vi, at det går på minutter, det siger man set. Det er det 10 minutter. Så om 1 minut er jeg færdig med første del, så prøver jeg lige at se, om den kvaliteten går under. Eller måske mere. Der sker jo ikke nok købe noget til. Nå. Men de er faktisk meget flinke ikke at trække fangene så meget ud. Altså den der med mayonnaisen skulle man, der skal man vide, hvordan at de lavede mayonnaise for at se fangen. Men de er så klart vores fejl ud, den der med, at det kunne man jo se. Ja. De 2 ting, jeg skulle lave, mayonnaise og lugt, tomatlugt.